Indtil for ganske nylig, der forbandt jeg Mercedes A-klasse med den her lidt kajtede mini-MPV, der gjorde sig så uheldigt bemærket, dengang den væltede i den berygtede svenske dobbelt-undvigemanøvre L-testen. Men det vil ændre sig nu, for der er en ny A-klasse på banen. Prøv at se med her engang. Det er sådan en bil, du vender dig efter. Det eneste kritikpunkt, jeg har sådan rent designmæssigt ved A-klassen, det er faktisk den her skærm her. Jeg vil sige sådan der, det hører ikke hjemme i en Mercedes. Det er altså ikke en særlig elegant løsning, og der synes jeg måske, at Mercedes skulle kigge over skulderen på deres konkurrenter fra Audi. Det her, det er den nye Audi A3. Og udover Audi lige viser konkurrenterne, hvordan man integrerer en skærm, så er det også A3, der sætter standarden for kvalitetsfølelse i kabinen. Det her, det er BMW's 1-serie. Når det kommer til køredynamik, så er det altså den her, der sætter standarden. Selv den her version med den mindste dieselmotor er sjov at køre. Altså designet, det er bare lige i øjet, altså, og det er tydeligt at se linjerne, de udspringer i Mercedes ultimative topmodel SLS. Det er ikke en udpræget sportslig bil at køre, det er mere en komfortabel bil at køre i. Og du får altså den her lidt sådan mini-taxa-fornemmelse, især, eller ikke mindst når du vælger din A-klasse med dieselmotor. Det er en fantastisk motor med 136 hestekræfter og 300 Nm. Det føles som en kraftigere motor, men den har stadigvæk et meget fornuftigt forbrug. Så hvis man er til diesel, så er det her det bedste kompromis. A-klassen her, det er bilen for dem, som værdsætter design højt. Dem, som egentlig gerne vil have Mercedes-følelsen i en bil til bare 330.000. Så du er ikke i tvivl om, at du kører i en bil, der er tilhørt luksussegmentet i miniklassen. Hej.